Ej, jeg synes bare, vi har fundet mange. Det er lidt sjovt, det her system. Man skal sige new fight, og så kommer den op på det. Start og så play. Så skal man stoppe den. Så skal man sige replay, og så skifter den over, så man kan spole bag ja. På den del. Ja. Det er sjovt, at man kan se, at videoen, den er lige de der 1-2 sekunder længere. Det var sjovt, fordi da vi startede, der var den Azure. Okay. Så lige så den tabte tid, eller så den begyndte at køre langsomt. Det er lidt mærkeligt. Søvning er sådan, at vi passer hos mor, og så skal vi dermed bagefter eller andet. Ja, helt klart. Ja. Hun siger jo gerne ja, når hun skal passe. Ja, jeg har nogen til at hjælpe. Ja. Krydset ben henne på stolen, og heller ikke sidde og glide ned på stolen. De er meget opstå, hvordan man sidder på stolen derude. Bare det der, man særregler om alle. Nej, ja, nogen. At man må ikke sparke. Ja, vi har masser. Men jeg ikke tror, den, som vi mener. Det
Dem, som vi bedst mener. Hvem kan vi bedst lide? Hvem har mest tid? Det er sgu da ikke. Arne, hvem kan du bedst lide af de tre, hvor der er skrevet tre? Hvem har vi mest? Sådan, nogen der, jeg ved ikke, hvem der har meldt dem ind. Det er der de andre. Ja. Hvem er der? Er nogen af dem, jeg lige har meldt ind? Altså, jeg havde de to der. Jeg kan ikke lide Ivers grund, så det er rigtigt med den. Så er det denne her. Der har vi kun én. Så er det hernede. Har du heller ikke flere på din